42 grupper af elever fra ungdomsuddannelserne dyster om at blive Danmarksmester i nationaløkonomi. Og forventningerne er helt i top. Så I bliver vinder af den her konkurrence? Selvfølgelig. Vi skal sætte forventningerne højt, ellers så er du ikke noget ved at komme. Opgaven handler i år om fremtidens arbejdsmarked. Eleverne skal pege på den største udfordring, og de skal komme med en løsning. Fokus på de lidt mere kreative og innovative fag. Vi vil ansætte flere i politiet. Vores løsning er, at det skal være sværere at få en kandidatuddannelse. Jamen, vi vil gerne integrere de her ikke-vestlige indvandrere, som kommer til Danmark. Fordi det der vil blive efterspurgt i fremtidens arbejdsmarked. For at sikre nogle flere arbejdspladser i fremtiden. Fordi at vi ikke skal have for mange højtuddannede, der ender på dagpenge. Og det vil vi gerne være at indføre en indslusningsløn på 70 kroner. Men nu skal elevernes forslag vurderes af 14 dommere. Og det er rigtige nationaløkonomer, som arbejder professionelt med emnet i deres hverdag. Konkurrencen går i gang kl. 10.00 her om cirka gode 5 minutter. Så I kan bare begynde at gøre klar til at modtage dommer. Siden 2007 er der 21 stationer, som er lukket, og der er yderligere 4, som skal lukkes i Nordjylland. Hvis vi nu går og følger jeres tankegang her og siger, at nu skal vi have allokeret nogle flere politibetjente over, så må der vel alt andet lige være færre til industrivirksomhederne. Dommerne skal give point til hver gruppe efter fremlæggelsen. Og det er der helt klare kriterier for. At eleverne de har forstået, hvad det er for nogle udfordringer, Danmark og dansk arbejdsmarked står overfor. De må gerne tænke kreativt, få nogle gode idéer, som måske ikke har set før, men de skal også tænke over, at det er noget, der kan lade sig gøre. Eleverne har arbejdet flere uger på projekterne, og det er et krav, at der både bruges matematisk dokumentation og økonomisk teori. Det giver noget problembaseret læring og noget differentiering i undervisningen. Og eleverne skal selv på banen, de skal vise, de kan noget her. De skal vise, de kan løse en problemstilling. Men dommerne kommer ikke bare én gang. De cirkulerer rundt fra bord til bord, og det stiller krav til elevernes fremlæggelse. Og så alle de spørgsmål, som er ligesom lidt uventede, som man ikke har regnet med. Så lige pludselig skal du begynde at tænke over nogle andre ting, som man måske ikke lige havde tænkt over i første omgang. 74,3% de har valgt en gymnasiel uddannelse, og målsætningen i 2025 det er 30% for erhvervsuddannelse, så der er sådan et godt stykke vej. Vi skal til at fremlægge nu igen. Har I lavet om på noget? Jeg tror, vi har gjort os mere klar på de spørgsmål, vi fik sidst, ligesom for at få dem implementeret i fremlæggelsen og sørge for at få besvaret det her allerede. Og derfor, så, som man nok kan se her på graden, så følges timelønnen og timeproduktiviteten jo ad. Efter at hvert hold har fremlagt 4 gange, bliver eleverne sendt væk, for at dommerne kan gå alene rundt i salen og votere. Jeg synes, altså, det er jo et sindssygt relevant, en sindssygt relevant problematik. Og det, at man går ned i folkeskolen, det synes jeg, og tager den pointe, den synes jeg er virkelig interessant. Feltet startede med 42 grupper. Nu er der 6 tilbage. De 6 projekter, som har fået flest dommerstemmer. Og dommerne skal ud af dem vælge den nye Danmarksmester i nationaløkonomi. Vi kan godt, altså, vi eliminerer 37, ikke? Så bliver det nemmere og nemmere at løbe rundt med dem i hånden. Nu har vi 41, og så 20, 36 og 7. Skal vi lige prøve at kigge dem mod hinanden igen? Det er jo ikke, at vi har fundet vinder. Og vinderne har konstateret deres løsninger ved, at de havde flere forskellige løsninger. De havde flere håndtag at trække, og så har vi konstateret et rigtig stort overblik over både økonomi og arbejdsmarkedet, og det har så afspejlet sig i deres løsninger. Så vinderne, det er hold nummer 20. Jeg føler, at de bliver både presset og får udviklet sig. De forstår langt bedre den situation, politikere står i, når de skal løse et problem. Så jo, jeg synes i stor udstrækning, at det her det gør dem meget klogere og meget stærkere som mennesker.